det sværeste stykke egentlig, og det er, at vi skal have gjort den her trekant til en skuldersøm. Så vi skal have matchet de her 2 punkter op mod hinanden, og det gør vi her ved at åbne og matche dem over her. Så danner der så sådan en lille lomme. Sådan. Sådan. Så er det her faktisk skuldersømmen nu, og herude kommer halsen til at være, og det her er ærmegabet.